Double kaboom. Coca-Cola. Triple front. 15 ball out. Full in. Backflip med to score. Double out. Double out til mave. Og så Cody. Okay, hvad så der YouTube, og velkommen tilbage til endnu en video. I dag, der er det en lidt anderledes en. Vi står nemlig i en trampolinpark, så ikke en svømmehalsvideo den her gang. Vi skal lave et game of flip. Alle tre mod hinanden. Yes. I trampolinpark, man må bruge alt, hvad man vil. Være kreativ og sådan noget. Det skal nok blive vildt. Lad os komme i gang med at trække fod. Jeg er sidste række for nu. Sten, slags papir. Yes. Lad os komme derind og kigge på, hvad der er. Sætter. Man skal løbe, og så skal man hoppe op af en af de skrå trampoliner, og så skal man så lave baglænder ned fra dem. Så nu starter vi bare stille og roligt ud. Svært. Nej. Så kom væk igen. Man skal løbe, og så skal man hoppe ind i den med benene. Hoppe ud på Rani, og så til backflip. Ja, det kommer jeg ikke, men vises det. Ja, ja. Ja, ja. Double front ball out. Double front til ball out. Åh, jeg rundt tosset. Åh. Er du svimmel? Ja, jeg er en gammel mand. Det var lige før, at du fuckede den. Du er på F. Så havde jeg lavet bogstaver. Jeg overtager mit job. Perfekt. Jeg sætter, hvor man skal løbe op af en af de skrå trampoliner, hop ind på ryggen, hop ud på benene, og så forlænder til dobbelt forlænder. Mit trick nu er, at man skal fra trampolin til trampolin lave først brani og så to backflips i streg fra trampolin til trampolin. Så sådan en combo. Ja. Okay, Kalle. Turen går videre til mig. Turen går videre til Connor. Okay, jeg sætter et wallflip, så man hopper på trampolinen, sætter en fod på væggen og laver en baglæns. Yes, sir. Okay. Oh, det er skræmmende, mand. Så nu sætter jeg dobbelt kaboom. Fuck, det er svært med de trampoliner. Og er mig og Conrad på F. Og Carl, han har ikke noget. Jeg har ikke noget endnu. Jeg har en idé til trick. Vi skal prøve at lave fuld ind baglæns ud til graven. Ja, ja. Ja. Ja, ja. Okay. Nu prøver jeg bare på noget, som kalder os bare på noget. Jeg siger front full out. Front pull out. Okay, så er det min tur til at sætte, og jeg sætter triple front til grav. Har F endnu? Kalle har F, og Carl har F, og Carl har her. Ikke noget endnu. Ikke noget. Okay. Det bliver en back stretch back, også kendt som K.
Coca-Cola. Coca-Cola. Nej! Åh, oh, helvede! Det er fandme ærgerligt. Jamen, så går turen videre til mig. Okay, så er det blevet min tur, og jeg sætter double out, og man skal lande den. Okay. Yes. Oh. Fuck dig, Carl. Fuck, man. Det var kun lige knap, at det kunne gøre. Lad os gøre. Det gik kun lige. Ja, ja. Jeg tager et bukser på den her. Det tør jeg fandme ikke. Det tør jeg sgu ikke. Så er det FNI. Mit trick er nu, at man skal hoppe op på væggen herover, og så skal man lave backflip ned, og så hele vejen hen ad den lange her skal man lave backflip, og så ud til gulvet og lande. Ja, så man skal op. Fuck, jeg rundt så. Det er så fucking nøjere nu, det der. Jeg er alt for gammel til det her. Åh, jeg er rundt hot. Nå, fuck det hele. Jeg er ude, så er jeg kameramand igen. Det ved jeg ikke. Jeg tror stille og roligt, jeg er blevet fra en trampolinudspringer til en rigtig mand, altså en cliffdiver. Hvad har du at sige til det, Carl? Rigtig mænd springer også trampolinen. Rigtig mænd kan det hele. Rigtig mænd kan det hele. Det Jeg er meget svimmel nu. Jeg har lavet alt for mange baglænder. Nej. Jeg kan kun have det. Ja. Det er ikke for bare på trappen. Det vil jeg også med. Tæller den så ikke? Okay, jeg kom på en lidt funky idé, og jeg er spændt på, om det kommer til at fungere. Der er en skrå trampolin lige bag mig, og så skal man løbe op ad trampolinen, hoppe ned på trampolinen, og så skal man lave double out til mave, og så Cody. Nej, det virkede altså ikke. Nej, det gjorde det ikke. Jeg landede ikke helt godt på maven der, så... Så er det mig. Vi skal lave en backflip med helt skrue til ryggen. Så skal man lave kaboom fuld til ryggen, og så skal man lave kaboom til benet. Den er altså også svær at lave kaboom på, den der trampolin. Ja, den er ikke helt god. Okay. Jamen, så kan turen videre til mig. Ja. Min tur til at sætte noget, og jeg tænker, at jeg sætter double back til kaboom til Cody. Hvor er det irriterende? Yes, man. Hvad siger du til det, Kalle? Ja, jeg tør ikke at have dobbelt væk til ryg. Så tager jeg bukserne. Ja. Så du er på A på det? FL, Kalle på. Og på F? Yes. Okay, vi skal hoppe op på væg-trampolinen. Ned. Så skal vi lave en rapperspring til backflip, og så til backflip med to skruer. Så tæt på. Så fucking tæt på. Æbel. Var det pikket ud af min mund? Den lange trampolin, og så skal jeg lave 15 ball-outs i træk. Jeg håber selv, jeg kan komme op på 15. Det får vi at se. Ej, hvad er svimmel. Men det var 15. Ej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Åh, jeg har det dårligt. Jeg kan ikke gå. Hvor under koldt. Åh, det er virkelig koldt. Fuck dig. Mit sæt er op på den der kasse her, der står midt ud det hele.
der skal man lave en kork ned fra. Ej, det ser nøjeren ud. Carl? Efter nærmere overvejelse, så er det simpelthen for nøjeren det her. Jeg er så bogstavet. Alright. F'er lige. Ja, så hvis... Hvad siger du, Carl? Ja, jeg bliver desværre nødt til at tage et bogstav, så nu har vi begge to F'er lige. Okay. Det er jo. Jeg sætter double out til double kaboom. What? Det kan du godt, Kalle. Jeg tror på ham. Nu skal vi lige se det. Tæller det? Det var lidt til mave, kinda. Var det ikke sådan sidelæns? Det ved jeg ikke. Dommer, tæller det? Debatable. Sådan. Altså, han kom jo rundt. Du tør du sgu ikke? Nej, jeg havde ham ellers på den næste. Det tør jeg sgu ikke. Mr. G-Tramper. Sejr til Carl Flips. Det er også min hjemmebane det her, så det er måske en lille smule unfair. Men jeg tager en sejr. Tak for kampen. Tak for kampen. Ja. Tak for kampen. Du var heldig. Det er ikke noget med held at gøre. Tusind tak fordi I så med på den her video. Det har været fedt. Der har været mange børn, så det var lidt svært at filme. Men jeg tror vi fik en okay video ud af det alligevel. Husk at like og subscribe hvis I kunne lide videoen. Og vi ses næste uge på onsdag. Hej hej.